udsendt, så I må gerne tage flere eksemplarer, hvis I har lyst til. Og så findes der her en introduktionsbog til Martinus, som hedder Martinus, som vi husker ham, hvor det er 25 medarbejdere, der skriver Martinus. Den koster kun 40 kroner, så det er rigtig godt introduktionstilbud. Også en lille koncentrat af Martinus' verdensbillede, også til 40 kroner. Og så er der så min bog her. I skal få den til venskabspris i aften, 250 kroner. Det koster ind til 300 i boghandlerne. Og hvis I vil høre flere foredrag, så har jeg 50 foredrag på den her skive, det hedder kosmiske lektioner. Jeg har komprimeret dem til MP3-format. Så det er sådan næsten mit livsværk som foredragsholder, lige de 50 bedste foredrag, vi giver hver samme på en skive. Jeg kan simpelthen køre i 50 timer for 1.500 kroner. Så der koster foredrag kun 3 kroner. Ja, så kan vi begynde på spørgsmål. Ja, hvis jeg forstod det rigtigt, så var man fra åndelig side tilbageholden med at give løs en ny energi. Mennesket var ikke moden nok endnu. Hvad er så visdom, hvad er det, at mennesker får lov at udvikle eksempelvis atomkraft? Ja, så kan jeg sige, det er jo så lidt... Altså nu det er jo svært at argumentere videnskab. Du kan kun referere til Martinus' udtalelse. Ja. Og det er altså det er reguleret af levende væsener, ikke sandt? Og atomkraften er Martinus også meget inde på, at det er også reguleret. Det er jo så omfattende, nu er vi ikke meget kendt til Martinus' verdensbillede, men altså Martinus mener jo altså, at jordkloden er et levende væsen, ikke sandt? Ja. Jordkloden, den har også intuition, og den har intelligens og sådan noget. Der mener han altså ligefrem, at den har sådan nogle specielle åndelige væsener, som er specielt intelligensvæsener og kærlighedsvæsener og intuitionsvæsener, ikke sandt? Jeg vil sige altså, at jordkloden har ud over de væsener, der er levende her, ikke sandt? Så har de altså også nogle levende væsener, som på en måde repræsenterer altså kærligheden, intelligensen og så videre. Og sådan en gruppe fuldkommende væsener, som er med til at styre og regulere jordklodens bevidsthed, refererer han under tiden også til forsynet. Nogle gange så taler man om forsyn som det hele det levende verdensalt, ikke? Og nogle gange så refererer han til forsyn til de her højeste åndelige væsener, som er i jordklodens. Og der siger han så, at det er jordkloden, der bestemmer, om den vil leve eller den vil gøre selvmord. Det er ikke menneskene, der bestemmer. Vi tror, at vi bestemmer over jordkloden. Det gør vi altså ikke. Ligesom det kan godt være, at min mave, den tror, at den bestemmer over mig. Nu siger min mave, jeg er sulten, og så får den sådan noget mad. Så siger min mave, nu er jeg sulten, og så får den noget mad. Men en skønne dag, så siger min tand, i dag bliver jeg faste. Så siger maven, jeg vil have noget mad. Så siger jeg, nej, der kommer ikke noget mad. Altså, jeg bestemmer over mine organer, eller jeg er ude på en lang tur, så siger min muskler, nu vil jeg ikke gå mere. Så siger jeg, jo, det skal jeg. Altså, det vil sige, altså, at makrovæsenet bestemmer egentlig over sine mikrovæsener. Og det vil så altså også sige, det perspektiv, igen, altså med CO2-debatten med atomerne, så tror vi, at det er menneskene, der bestemmer. Det er selvfølgelig fordi, at man ikke er klar over, på samme måde, at jordkloden er et levende væsen. Og specielt i forbindelse netop med de sidste par foredrag, Martinus holdt, kom man også ind på temaet omkring atomkrige. Der har jo været bomberne i Nagasaki og Hiroshima. Og så sagde Martinus, jordkloden vil ikke blive ødelagt af atombomber. Der er åndelige kræfter, som er sat ind for at se, at det ikke finder sted. Altså, at der er åndelige kræfter, som simpelthen kan hindre, at atombomber kommer til udløsning. Nu skal jeg også få en rigtig overlovende historie. Martinus, han har været inde på det her med Sodoma og Gomorra. Og hvad var der skete der? Og det var jo netop, da... Ja, altså hele historien der, det er noget med, hvor herre og to engle, de kom på besøg, så dem, de må jo se lidt ekstraordinære ud, så man kunne se, at der kom ekstraordinære besøg der. Og så var det jo de meget utilfredse med livet der, så dem af Gomorra, og det var så forfærdeligt, så det skulle bremses eller stoppes. Og på en vis måde kunne Martinus måske godt se, at den der kultur, der var der, den var noget afsprud, og den skulle stoppes, ikke? Men i et af sine bøger, der refererer han jo til det der helvedes glimt i Nagasaki og Hiroshima. Og ikke for mig, Martinus undersøgte, men altså netop det der med, at de ikke måtte vende sig om og kigge tilbage osv. Så Martinus mener faktisk også, at der var en atomeksplosion ved Sodoma og Gomorra, men at det rent der altså faktisk var
åndelige kræfter, som har udløst det. Fordi, at det lyder selvfølgelig meget mærkeligt, ikke? Og så at sige, at der skulle være smidt en åndelig atombombe over det. Men altså, jeg nævner det bare for at sige, at det går begge veje. Altså, disse åndelige kræfter, de kan også neutralisere en atombombe. Altså, hvis det er en atombombe, hvis nu det var sådan, at der var nogen, som ville ødelægge jorden med atombomber, så kan de ikke. Enten kan det være rent skæbnemæssige ting, som forhindrer det. Eller så vil det være, at de søger at bringe dem til eksplosion, men tændsatsen, det vil bare ikke fungere. Så man kan sige, at altså, der kommer ikke mere djævelskab med atomkraft, end man får lov til. Men, må man sige noget? Ja, et spørgsmål, som Martinus ofte blev stillet, var, hvorfor tillader de høje kræfter et eller andet ubehageligt, som for eksempel krig? Og hans standardsvar var, at hvis vi ikke havde det ubehagelige, så ville vi aldrig være i stand til at opleve det skønne. Vi er nødt til at have et kontrastforhold, og derfor skal der en masse grund til. Så vi har altså fri vilje, og vi har fri vilje til at lave alle de værste fejltagelser, der kan laves. Og det får vi så lov til. Og han siger jo så også et sted, altså, alle hans analyser, de siger jo, at Lisbergs, så er alt såre godt, alt på sin plads, og kontrasterne er nødvendige osv., det er alt sammen såre godt. Men lidt lokalt set, så kan han godt sige, at da mennesket spaltede atomkernen der og lavede atombombe, det er jo den største fejltagelse, man kunne gøre. Der findes næsten ikke noget, der mere. Det er det mest djævelske, det er det mest forfærdelige, man kan lave, ikke sandt? Det er atombomber og lide under den strålingsskade der. Det er altså det mest djævelske. Men Martinus siger, for at være alkærlig, så skal man være ekspert i både det gode og det onde. Det hedder så også i den der bibelske skabelsesberetning, at man skal lære at kende forskel på godt og ondt, ligesom Gud selv. Det kan man ikke gøre bare ved at sidde og studere bøger. Det er altså oplevelse, om man har lov til at gøre begge dele. Men ellers så vil jeg måske prøve alligevel at sige lidt med, hvornår noget bliver tilladt. Der taler Martinus om, at der findes forskellige former for psykiske evner. Og der taler han om, at der findes lavpsykiske evner og højpsykiske evner. Og kriteriet for, hvornår en evne er højpsykisk eller lavpsykisk, det er, lavpsykiske evner kan man få på lave udviklingstrin. Disse psykiske evner kan man få uden at have nogen særlig høj moral eller kærlighedsevne. Men de høje psykiske evner, dem kan man først få, når man har nået et vist kærlighedsniveau. Og der kan man så sige, altså sådan noget som Jesus, som lavede de der mirakelhelvede, så vil Martinus sige, at det var også høje psykiske evner. Men dem får man først, når man har sådan en kærlighedsstandard, at man ikke kan finde på at misbruge dem. Men han siger altså, at hvis vi på vores nuværende udviklingstrin havde de samme kræfter, så kunne vi bruge dem i militær øje med. Hvis det egentlig var sur på, jamen så tænkte jeg bare på ham, så fik han byller i hele hovedet, og altså, så blev han syg. Altså, Martinus mener, altså, at man lige faktisk kunne holde sin fjende i en permanent vansiget sygelig tilstand, hvis man havde de evner, som Jesus havde. Men dem har man bare ikke på det her udviklingstrin. Altså, der er ligesom, jeg satte spær for, at sådan høje evner kan man bare ikke få, før man har en højere moral. Det er sådan lidt ligesom, at børn vil ikke lege med tændstikker. Det er først, når man bliver voksen. Altså nogle gange, hvis man får for stærke midler på for lavt et trin, så går det galt, ikke sandt? Og så har vi altså fået lov til en vis grad at bolde os med atombomberne. Men altså, og så er altså også lidt med den frie energi, der det er ligesom, altså man må måske ikke give børn med tændstikker og lege med. Altså, men altså, det, jeg har ikke set det på skrift, hvor Martinus siger det der med, at energien ikke er fri i det nu, men der er jo visse ting, så ser man det igennem mennesket. Når mennesket er kommet til det trin, så opdager de mikroskoper, og når de når det trin, så opdager de elektricitet, og når de kommer til det trin, så opdager de atomfysikken. Og der er sådan visse ting, der kommer, som først kommer, i hvert fald når den intellektuelle udvikling er til stede. Før kan det ikke komme. Men så er der så altså også visse ting, de kommer selv ikke før så må sige, den intuitive, den kærlighedsmæssige udvikling er til stede, ikke? Jo. Jeg ved ikke, det er nogen, om det første stille, men jeg kan godt se dit paradoks, hvorfor det ene og ikke det andet. Ja. Hvorfor det der med energien og atomerne, ikke? Men altså, der vil så alligevel få lov at lege lidt med atomerne. Ja. Kan man ikke forestille sig, at de mennesker, som går til grunde eller går ned på grund af atomeksplosioner, at de bliver samlet til små bitte stykker, og så det var mange tusind år før, de kan blive de åndelige væsener igen, modsat andre former for død? Nej, det tror jeg ikke, man kan forestille sig. Ja, det ved jeg ikke. Jo, det, man kan forestille sig alting, men Martinus ser jo mig på, at vi har jo en krop, og den er jo meget skrøbelig. Det er jo bare lige, man drejer forkert på rattet, eller bare lige et par sekunder, hvor man ikke er, så er det ulykke, så er den fysiske krop væk. Den er så sårbar, ikke sandt?
Men at han siger også, at den fysiske krop, det er jo nærmest ligesom en skoleuniform. Altså, vi er jo her lige ved skole, og ligesom børn i nogle skoler, de har skoleuniform på, så er vores fysiske krop, det er bare en skoleuniform, det er bare en ydre skal. Altså det, vi har, som jeg også har været meget ind på den her bog, det er jo det, at hver gang vi gør en oplevelse, så har vi jo lært noget af det, ikke sandt? Og et af mine overskrifter der i bogen, det er jo også livets evige indsamling af information. Det evige liv er en evig indsamling af information. Hver gang man gør en oplevelse, så indsamler man information. Men så er spørgsmålet bare, hvor skal man lagre den information? Og der er jo så, det, der er det helt specielle ved Martinus' beskrivelse af det levende væsen, at det har altså noget af det guddommelige noget, det er det evige. Vi har altså en del i vores struktur er evig uforanderlig. Og der kan man så altså lagre informationer. Disse informationer, som vi indsamler, de kan udstationeres i dette evige element, hvilket gør, at de overlever den fysiske kropsdød. Så altså, hvis man i det her liv bliver udsat for radioaktiv stråling, så bliver kroppen ødelagt, og så går den til grunde. Men den erfaring, man fik, den bliver så udstationeret og lagret i evighedslægemet, ikke? Og så er den pot ud, så får man en ny krop næste gang, som ikke er radioaktiv skadet. Og der er ingen sådan at sige, spring i udviklingen. Altså, al udvikling er baseret på gradvis, at man samler mere og mere information, end man træner og øver sig. Det er ikke sådan ligesom i Ludo, at man er uheldig, og så bliver man sat 1500 år tilbage, eller med 3 felter tilbage, eller 2 felter frem. Altså, det eneste, der går ind frem af, det er oplevelse, erfaring, træning og øvelse. Og ingen erfaring, ingen oplevelse, ingen træning, ingen øvelse er spildt, fordi det koncentreres i det, Martinus kalder talentkerner, som kan lære sig den evige struktur. Det er selvfølgelig et stort spørgsmål for mange. Kan det virkelig lade sig gøre, at information kan overleve den fysiske krops undergang? Ja. Flere kommentarer. Det passer, eller Martinus så meget fint, det der med, at jorden kunne være et levende væsen. Vi skal her huske på James DeMeos undersøgelse over sammenhængen mellem kernetest, altså test af atomvåben og jordskælv. Han mente at kunne påvise, at jordskælv blev mere hyppige efter kernevåbenforsøg med en forsinkelse på et par måneder. Og det forklarede han, som var Reich-disciple, med at jorden, der var et levende væsen, brød sig ikke om kernevåbentest og blev forstyrret og gav jordskælv. Vi har her i foreningen dyrket en forfatter, der hedder Kanne, og vi har muligvis et par af hendes bøger i biblioteket. Hun studerer reinkarnation og har netop beskæftiget sig med mennesker fra Hiroshima. Og i hendes undersøgelser, så bliver de altså ikke splittet til små bidder, men eksisterer som hele væsener også bagefter. Men så det er bare skoleuniform. Men så et spørgsmål. Martinus giver et bud på, hvornår vi når en sådan åndelig udvikling, at vi kan komme videre. Og det er temmelig pessimistisk. Han taler om meget langt tidsrum. Jeg husker noget i retning af 20.000 år. Så hvis vi skal bruge hans bud på at forudse, hvornår vi kan få fri energimaskiner, så ligger der altså langt ude i fremtiden. Nej, altså, det er kun 3.000 år. Og der mener han så ligefrem, altså det betyder, at der vil flertallet af jordens mennesker være færdigt udviklede mennesker, altså kristusvæsener eller gudevæsener, altså rene kærlighedsvæsener. Det er ikke helt det samme at være et moralsk geni og være kær, altså være kristusvæsener, men man vil kunne opdage den frie energi meget tidligere. Men jeg tror bestemt, det er lige om hjørnet. Bestemt det lige om hjørnet, det med den frie energi. Altså, Martinus, han har næsten kun 2 steder, hvor han næsten altid bruger at tage det i forbindelse med 30 år, altså i fostertilstand og barndom og ungdom, der repeterer man tidligere liv, og så op til den er 30 år, og så er der de der 3.000 år, og så siger han, så er det derfor, at helt sikkert, så er et flertal, der altså bliver så fuldkomne mennesker, de er ligesom Kristus Christ, de kan ikke gøre noget ondt, de kan kun handle kærligt og det er jo et fantastisk trin at nå til. Men en gang imellem, så antyder han lige lidt foredrag og nogle samtaler, men i hans skriftlige litteratur er det næsten kun de 2 tal, de 30 år, de 3.000 år. Men
han har alligevel skitseret, at det der med krige her på jorden, altså de voldsomme krige, altså sådan verdenskrige og sådan noget, det må man nok regne med, det kan være de næste par hundrede år. Men det er ikke mere. Han har også næsten nogle gange antydet, altså at blot om 100 år, så vil vi have overstået de kommende verdenskrige. Han mente, at det der med første verdenskrig, anden verdenskrig, at den der krigsperiode og alle de sammenhængende, at det er ikke færdigt endnu, og det vil måske komme en tredje og en fjerde verdenskrig. Og så måske allerede der om 100 år, vil nedrustningsforhandlingerne komme så langt, at man kunne blive enige om, at intet land må have sin egen private hær. Altså, og han talte om, at vi skal oprette en international verdensstat, hvor alle ressourcer skal fordeles retfærdigt mellem alle mennesker. Der vil komme gigantiske computere, som kan holde styr på hele jordklodens husholdning. Og det vil altså blive en videnskab at regne ud, hvordan vi kan dele. Altså, det er langt hen ad vejen, det er også politik, men meget af politikken i fremtiden bliver baseret sig på videnskab. Martinus, disse valgtider vil lige sparke lidt, Martinus mener i fremtiden, så det at blive politiker, det skal være en uddannelse. Altså her kan jo en pølsemand og en mavedanser og så videre, det kan komme ind i Folketinget og tage stilling til landets husholdning og økonomi, og sådan noget. Sådan vil det ikke være i fremtiden, så vil det være altså, en uddannelse. Det er jo klart, at politik skal jo mere gå i en videnskabelig retning, sådan så altså, man videnskabeligt kan fordele ressourcerne og regne det hele ud. Og det bliver jo meget, det er jo en meget lang proces. Vi kan bare sige den smule problemer, vi har med at få lidt samarbejde i EU og samarbejde i verden. Men virkelig en milepæl i det arbejde vil være, når de kommende par verdenskrige overstår, så vil det have været så forfærdeligt, at man kan sige, nu må det kun være FN, som må have militær. Altså et slags verdenspoliti, som ligesom skal så holde. Men andre steder antyder han, at det kan godt forekomme at være krige her på kloden, måske 500 år mere. Men så vil det nok være lidt mere spredt end lokale fænomener, som vil være lidt, under, lidt mere under kontrol. Men altså, jeg har jo også læst et bøger om Tesla og Schaumberg og så videre. Det er da så muligt, at de har været på sporet af det. Jeg ved ikke, der er tit nogle af de der historier om de der misforståede genier, ikke? Altså man mente Tesla, han havde fundet ud af det, eller Schauberger havde fundet ud af det. Men der, så sker der åbenbart altid noget, så det ikke bliver til noget med det alligevel. Og der er så mange konspirationsteorier om, at det blev stoppet af den ene og den anden vej. Men det kunne jo så også være, måske som Martinus ville sige, jamen altså det blev stoppet af åndelig vej, det er jo for tidligt. Altså det vil ikke blive frigivet. Martinus mener jo også om sit eget arbejde, at det aldrig vil blive frigivet. Altså, det er også så underligt, når der er så stort og omfattende forfatterskab, at det er næsten ukendt af offentligheden. Da jeg underviste i kemi, så spurgte jeg nogle gange i en klasse, hvor mange har hørt om Martinus? Og det varierede mellem 0 og 1, ikke? 24, så jeg regnede, at jeg sådan omkring 5% havde hørt om ham. Så plejede jeg, hvor mange har hørt om Esperanto? Det var som regel sådan 5, 6, 7, 10 stykker. Men, så det kan både være det ene og det andet, der bliver holdt tilbage. Ja. Her på et eller andet siden var Anders over i Sverige til et foredrag, eller til flere forskellige foredrag, om frie energimaskiner. Ja. Og der var frie energimaskiner fra hele verden, der blev præsenteret der og vist til. Men der kom, det kom frem, at mange af de maskiner, der blev vist, så kom der fra mennesker, der var sortklæde, eller hvad man skal sige, og så sagde til folk, at de skal ikke sælge den. Og hvis de sælger den, så bliver dem eller deres familie osv., påvirket af, og så får det ikke lov at sælge dem videre. Hvem er det, der stopper? Er det noget, der har med åndelige højre vagter, eller er det olie, hvor man er på jorden, eller? Ja, det er jo svært at svare på, det kan jeg ikke sige, men altså, man kan da sagtens forestille sig, at man bruger tit ufine midler i forretningsverdenen. Det gør man jo. Det er jo tit 9 år, altså bare sådan på det. Og de nu siger jo altså meget, at det der foregår i forretningsverdenen, det er legaliseret røveri, ikke? Men i virkeligheden, så er der altså ikke stor forskel på at røve og plyndre derude i naturen, og altså og stjæle for andre med rov magt, ikke sandt? Det er i hvert fald uretfærdigt, det der sker mange ting, og i det omfang, det er uretfærdigt, så er det altså også kamufleret røveri, eller legaliseret røveri, og man er jo så. Det er ikke, om det passer. Man kan så selvom også et glødetrådspas, så forsker man, at det ikke skal holde for lang tid, så skal man købe nye, det er sådan, er det mange industriprodukter. Det er ikke godt at lave det alt for godt, fordi så
det er næsten djævlebevidsthed over at forske i, at det ikke skal vare alt for lang tid, fordi så selvfølgelig en konkurrent, hvis han så kan have, når det var lidt længere, og så kan de også blive nødt til at strække sig lidt. Så det er jo tit, man gør nogle, det er sådan det der ufine ting, at gøre ting, som ikke holder sig langt, bare for at kunne sælge noget mere, det er det der ressourcespil, altså det der egoistisk, så det kan da godt være, at det, det der mafia, folk går over Rusland og hører, hvordan de arbejder, det er da også klart, det er da ikke så sjovt at høre, at man kan bruge sådan nogle midler i egen interesse, og alt det der med, Martinus synes, det skal være et verdenspoliti, og jeg tror nok i fremtiden, så vil man ikke tillade, at der vil være en Papadok og Saddam Hussein og Milosevic og sådan noget. Så vil verdensstaten gå ind og sige, at vi kan ikke have, at mennesker skal leve under sådanne diktatoriske forhold, og så vil verdensstaten fjerne diktatoren, ikke? Men så er det så nogle gange, så er det så koblet til olieinteresser, naturinteresser, og der er jo så Kuwait og Irak, og så går de jo så ind der uden et mandat fra verdensstaten. Så er det ikke bare ren verdenspolitik, så har det også noget at gøre med, at man interesserer de og udnytte olien, ikke sandt? Det viser også, hvor langt man går for at få adgang til ressourcerne. Altså, måske lige for, at man kan lave krig bare for at få ressourcerne. Så jeg mener, det er jo ikke altid, man bruger lige fine midler. Så, altså, det kan jo ikke vide med de der sortklæder. Det kan da sagtens være sådan nogle mafia-folk, eller sådan nogle folk, som... Men uanset om det er den ene eller den anden slags, så hvis nu vi siger, at det er primitive forretningsinteresser, der gør, at det bliver stoppet. Så på et højere niveau, så er det jo alligevel forsyn, der tillader det, og forsyn, det vil have, at det foregår på den måde. Hvad tror du selv? Jeg ved det. Jeg ved det samme ikke. Men ellers så vil jeg måske lige vende tilbage til det med jordskælvene. Ja, det vil Martinus også bekræfte. Han siger altså decideret, at det er jordklodvæsenet, som bestemmer klimaet, ikke? Og klimaet, vi siger, det er sådan mere eller mindre døde naturkræfter, ikke? Martinus siger, det er levende kræfter i jordklodens egen organisme. Og det er ikke tilfældigt, hvornår der er vulkanudbrud, og hvornår der er jordskælv og så videre. Han siger altså, det er på en måde en slags nervereaktioner, en slags fysiske nervereaktioner, som følger jordklodens bevidsthed, ikke? Hvis jeg nu bliver meget flov, så bliver mine ører røde, eller hvis jeg nu ser den elskede, inden jeg er forelsket, så begynder hjertet at banke lidt hurtigt, eller... Hvis jeg har dummet mig, så bliver ørerne også røde, eller hvis jeg bliver vred. Altså, nogle gange så har vi jo faktisk en psykisk reaktion, som faktisk får en fysiologisk virkning. Ikke? Og det mener Martinus også. Og når han specielt peger på jordskælv og vulkanudbrud, så er han inde på, altså, at det er udslag af sådan en slags fysiske nervereaktion af processer, der foregår i jordklodens bevidsthed. Og der er han så inde på, at jordkloden just nu er inde i en meget dramatisk udvikling. Jordkloden er altså ved at gøre et mentalt opgør, og den er ved at tage afstand fra meget dyrisk og for meget uretfærdigt, og ved at komme ind på, at nu skal tingene gøres på en anden måde, en mere retfærdig måde, og ikke så voldsom og så grov og en primitiv måde. Indsat. Så jordkloden er faktisk inde i et vældigt mentalt opgør, hvor den er ved at udrense det dyriske af sin bevidsthed, og hvor den er ved at blive mere human og venlig. Ikke? Og den er i en slags dødskrampe, hvor nogle af de dyriske tendenser er ved at dø, og nogle nye tendenser ved at blive født, så taler Martinus meget om dødskramper og fødselsvær. Så jordkloden er en utrolig kraftig mental aktivitet. Og det er altså min personlige mening, at det er årsagen til alle de her klimarekorder. Altså lige så vel som, hvis nu jordkloden ikke kunne lide en atomprøvespring, så reagerer den på det, ikke sandt? Og hele den der udrensningsproces, den mentale udrensningsproces, den gør altså også, at så når man har så mange klimarekorder just nu, så er det, altså hvis det er meget usædvanligt klima, så er det fordi, at det er meget usædvanlige mentale processer. Jeg synes, det lyder meget logisk, det der. Det kunne jeg godt forestille mig, netop når Martin så siger, at jordkloden er mikrosyg, det kan ikke tåle lidt af atomkraft, ikke? At den så også i sin bevidsthed reagerer på det, ikke sandt? Det er næsten også ligesom, hvis man bliver stukket med en nål eller sådan et eller andet. Altså, det giver da en reaktion i helheden, så det synes jeg, der stemmer meget godt med Martinus. Altså. Du har ikke sagt så meget endnu. Jeg har ikke sagt så meget. Ja, men jeg får den tanke her nu i forbindelse med vores olieudvinding. Man kunne da også godt forestille sig, at det havde en positiv effekt at få disse døde lag af gamle organismer væk fra jordkloden, sådan at det blev sat i gang i en kredsløbsproces igen og anvendt. Det er jo en anden måde at se på det med olie. Jamen, det synes jeg er logisk. Sådan at man ligesom får renset jordskorpen på de der gamle organismer. Jamen, det synes jeg lyder logisk. Jeg ved ikke, om jeg må lære en analogi til Kolon Institut ude i Bagsvær. Det er ikke
Nå, men der har man sådan nogle tarmskyldning, ikke sandt? Så er det nogen, der siger, at man har sådan nogle tarm, de der titler, og sådan nogle små indposninger på tarmen osv., og der er nogle ting, de kan gemme sig i tarmen i lang tid og sådan noget. Så kommer man der i kolonterapi, og så får man sådan en slange ind og en slange ud, og så får man skyllet tarmsystemet igennem med 50 liter vand, ikke sandt? Og så kommer der også en masse interessante ting ud efter sigende. Og noget af det skulle så have ligget i sådan nogle lommer og ligget der i lang tid, ikke sandt? Og det skulle så være så godt at få det der skidt skyllet ud af tarmen, ikke? Og sådan lidt analog med det der. Ja, ja. Det kunne jeg også gøre. Og jeg synes det netop også ud fra et rent ressourcemæssigt synspunkt, ikke sandt? Så er det jo, det er jo mad, ikke sandt? Altså ligesom nogle gange, nu bliver det snart vinter, så skal vi sige at fodre dyrene og fuglene, altså vi vil da gerne hjælpe levende væsener til, at de får lidt mad, ikke sandt? Og det kan man jo så sige, at de energiressourcer, der ligger der, det er jo gamle planter, ikke? Altså fossile planter, som ligger der, ikke sandt? Det er da også en slags mad til os mennesker, ikke? Altså noget vi kan spise og nære os ved. Så jeg synes også kun, at det ville være en slags kærlighedsgave fra naturens side, at vi fik lov til at bruge de her ressourcer op, ikke? Og det er vel også klart, at man kan sige, at det kan måske også godt vente med den fri energi, indtil disse ressourcer er udtømt. Ikke? Altså, der er nogle gange der er sådan en højere tanke og en højere plan bag det hele, ikke sandt? Altså jeg tror ikke, at udviklingen vil komme til at stagnere og gå i stå. Det er jo mange, det kan man huske, da jeg startede med gymnasiet og med at studere. Jeg har lige været til 40 års jubilæum på Horsens Statsskole. Ikke? Dengang der var det jo alligevel mange, der malede fanden på væggen, ikke? Og sagde, hvad gør vi om 100 år, og der var jo han nødt til stor kendte olie, depot og ressourcer. Der fik jeg mig da sådan virkelig med en fanden på væggen. Om 100 år, så er der ikke mere olie og ikke mere benzin, så går det hele i stå, ikke sandt? Det er det, der præger mig lidt, at hold da op, man. Kan man risikere, at det hele går fuldstændig i stå? Skal vi tilbage til stenalderen? Men hold da op, man. Så kan bilerne ikke køre, så kører det hele i stå. Det tror jeg jo ikke, det kommer til. Altså, mennesket udvikler sig, og det er det lidt, at man finder nye ressourcer, ikke? Og så vil der jo også være jo en helt anden medvind for åndelige sider med det, når det virkelig er nødvendigt, ikke sandt? Men altså, hvad kan man sige, det der vil gøre, at den åndelige verden vil støtte, det er selvfølgelig, hvis det virkelig er nødvendigt, og så også, at hvis det andet forurener for mig, så vil det også få en vis støtte, at vi skal leve i en ren verden. Martinus taler meget om skæbne og karmalov. Der har han så, altså det man gør med andre mennesker, det gør de mod en selv. Men faktisk kan det også godt være sådan, at man selv forurener sine egne mikrovæsner, for eksempel med alkohol og tobak og så videre, men så kan man faktisk også se blive udsat for, så behandler jeg mine mikroindivider dårligt. Men så kan man få den skæbne, at man bliver behandlet dårligt af sit makrovæsen. Og nogle gange så mishandler jordkloden også. Jeg synes jo især, at jeg bliver mishandlet om vinteren, og sådan noget frost og kulde og sådan noget. Så det er faktisk jordklodvæsenet, som mishandler mig. Og det kan jo også være visse områder, hvor det er naturkatastrofe og jordskæl, og også steder, hvor det er tørke og så videre. Så på en eller anden måde, så er det ikke nogen tilfældighed. Hvad er det for noget klima, man bliver udsat for? Hvad er det for noget vejr, man bliver udsat for? Ja. Det forekommer mig, at Martinus har et utroligt klarsyn, og han virker, de gange man er i stand til at tjekke, om det han fortæller er rigtigt eller ej, så er han sgu næsten altid ret. Har den mand nogensinde påviseligt sagt noget, der var helt forkert? Altså en af de alvorligste antrækker, det er jo Martinus selv, er, at de kommer aldrig op på månen. Okay. Så kom de jo alligevel op på månen. Ja, det er måske tror de. Men gjorde de det? De var jo ikke op på månen. Det er der jo nogen, der siger. Jo, men altså, i et... Den diskussion vil jeg ikke gå ind i. Men så siger Martinus, ja, men altså i virkeligheden, så var de jo ikke på månen. Fordi de har taget jordiske livsbetingelser med derop, og de var jo i en rumdragt, og de havde jo taget is og det hele med, og... Nej, men nu er du bare sådan, hvordan vil det lægge, altså. Men altså, jeg tror nok, altså, at der var man... Altså, hvad jeg vil sige, det er, at Martinus havde en særlig intuitiv evne, som gjorde, at han fik svar på de spørgsmål, han virkelig analyserede og satte sig på. Det var mange ting, det analyserede han ikke. Han havde jo altså det, han sagde, der var restriktioner på, hvad han måtte anvende sine evner på. Altså, der skulle ligesom være en moral, ikke? Han sagde, at han måtte ikke bruge dem på at finde ud af andre mennesker. Ikke? Altså, der er så mange, der går til klaverjans og medier og du sådan og sådan. Det kunne
kunne Martinus mærke, det måtte han ikke bruge sin evne på. Han måtte ikke bruge på noget bare for nysgerrigheds skyld. Han måtte ikke bruge sin evne på enkelt person. Han måtte ikke bruge på at finde ud af sig selv, og hvad han havde været og sådan noget. Det måtte han ikke. Der var altså visse restriktioner på det, så det var ikke sådan, altså, at han altid levede i den der kosmiske bevidsthed, så at sige. Men hver gang han satte sig ned for at analysere osv., så fik han de der impulser. Og han blev spurgt så tit om det der med flyvende tallerkener og ufoer og sådan noget. Og der svarede han blandt andet, nej, det hører ikke med til min mission. Det er ikke noget, jeg skal skrive om. Og han sagde, jamen jeg kunne måske godt analysere det, men jeg føler, at det skal jeg ikke gøre. Det hører ikke med til mit arbejde. Han siger, det kunne jeg måske nok. Men så har han så sådan en mening, men altså, jeg kan jo nogenlunde se, hvad det kan lade sig gøre, hvad det ikke kan lade sig gøre. Men altså, altså det er jo ligesom, at han havde sådan en valgmulighed, at han kan give sig på et emne, og så virkelig undersøge det med sin kosmiske bevidsthed og få nogle ting. Og det, du så siger mig, når man nu er påvirkeligt forkert eller ikke forkert, ikke? Der er det så det, at Martinus udtaler sig nogle gange, uden at have undersøgt det, altså virkelig af kosmisk vej, ikke sandt? Og det der med månen, det tror jeg egentlig ikke, han sådan havde undersøgt nærmere, og jeg tror helt ærligt, at det var en overraskelse for Martinus, at de kom op på månen. Men det han så, efter de gjorde det, så modificerede han det i hvert fald, sådan ligesom han sagde, at man ville ikke komme. Man vil ikke komme til fremmede solsystemer af fysisk vej. Altså, så kunne han jo så se, at han kunne bevæge sig inden for solsystemet. Det, men han mente absolut ikke. Der mente han bare, at rumfartøjer, det ville blive lige kister. Og netop med de der afstande, der er over flere lysår. Og nu du fisker i det, så findes der en spørgeting, hvor han bliver spurgt, jamen ham Jesus der, gik han virkelig på vandet? Nej, siger Martinus, det var bare symbolisk. Det var sådan et oprørt hav, og det var sådan et oprør i disciplene, det stille af tro. Og så er en anden for dig, så siger han, jo vidst, Jesus han stillede storm på søen. Og det har man begge to på bånd, ikke sandt? Men Martinus han taler om, at man skal blive alvis, almægtig og alkærlig, ikke? Og jeg kan godt forestille mig, sådan i fantasien i hvert fald, at vi bliver alkærlige. Jeg synes, at det ligger inden for mulighedens ramme, hvis nogle mennesker udvikler sig og forbedrer sig en skønne dag, så kan de blive alkærlige, ikke? Og det der med alvidenheden, det kan også nogenlunde acceptere, hvis nu altså man får den her intuitive gave, ikke? Så man ligesom kan tune ind. Martinus brugte den der udtalelse, at han havde adgang til vidensoceanet. Altså hvis han virkelig stillede sig ind på det, så kunne han få den viden, han ville have. Men han skulle virkelig stille sig ind på det og koncentrere det. Og hvis han ikke gjorde det, så fik han ikke den viden. Nu hopper kæden lige her. Hvad var det? Det var også en struktur. Nej, det var jo forkert. Okay, nu skal jeg lige. Ja. Og det, jeg så har haft svært ved at forstå, det er, hvordan kan man blive almægtig? Det synes jeg, det var da underligt. Hvordan kan sådan en lille støvfnug blive almægtig? Og der har Martinus mundtligt udtalt sig en hel del om Uri Geller. Og der synes jeg, det var lidt sjovt. Der fik jeg sådan en fornemmelse af, hvordan det kan lade sig gøre at være almægtig. Og det var for at forklare det der med Jesus almægtighed. Ikke? Og Martinus, han læste i 1974 den her bog om Uri Geller, skrevet af André Puharich. Og det synes Martinus, det var ordentligt interessant. Der er nogle andre Martinus medarbejdere. Det er jo flyvende tallerkener, og det er Matalveo. Det er jo helt ude i ham. Det er jo helt ude i skoven, og de synes, det er forfærdeligt noget. Men Martinus, han har jo så skrevet lidt om materialisation og dematerialisation og sådan nogle ting. Derfor synes Martinus, det var da mægtig interessant. Der kom en mand i fjernsynet, som bøjer knive og gafler med bevidsthedens indvirkning på det osv. Det synes Martinus, sådan, det der er interessant. Nu er der lidt sådan noget, der begynder rent praktisk at bekræfte mine analyser. Og der hæftede Martinus så ved det store bog, at Uri Geller blev lidt skuffet, da han fandt ud af, at det var ikke ham, der bestemte, om det ville lykkes. Han optrådte jo meget på varieté og shows og sådan videre. Men det var ligesom, altså hvis der var en kraft bag det, der tillod det, så kunne det lykkes. Og det var jo også næsten sådan et globalt fænomen. Dels så kom Uri Geller ud til flere hundrede millioner af hjem, i hvert fald i Europa og USA. Og så var han i dansk fjernsyn og tysk fjernsyn. Og så siger han, nu alle de her uger, det ikke går, nu skal de sættes i gang og så videre. Og så dagen efter, der var massevis af beretninger af uger, det ikke havde gået i overvis, lige pludselig gik det og så videre. Altså, det skete altså, det er faktisk på en måde jo store fænomener, også det, der skete rundt omkring, og det han gjorde der, ikke sandt? Og det mente Martinus altså, det var rigtigt, altså, han kunne bruge som redskab for forsyn til at demonstrere de der ting. Martinus sagde bare sådan,
Ja, han havde nogle vældige åndelige muskler. Han havde overdimensioneret astral krop eller astral læge. Altså, han havde altså sådan nogle særlige psykiske evner. Men Martinus kunne se, han var ikke særlig moralsk udviklet. Altså, det var ikke, fordi han havde nogen specielt kærlighedsvæsen. Han var også med i junikrigen. Han var jo løjtnant. Han smed jo håndgranater efter de andre. Og han blev også ikke såret osv. Så videre. Men på trods af det, havde han alligevel... Det er måske også, det bliver ikke helt fat, det med de lavpsykiske evner. Der findes jo shamaner og åndemaner og medicinmænd og så videre, som har åndelige evner. Men dem bruger de jo tit til at bekæmpe fjenden og sortfodsindianerne. Hvornår angriber de også, og hvornår skal vi angribe dem? Så man kan godt bruge åndelige evner i selvisk øje med. Man kan bruge dem til at drive krig. Det er jo også sådan noget, der er lidt kendt inden for dem der clairvoyanter og så videre, om man må bruge det til at finde ud af, hvem det vinder i fodbold og tjene penge på det. Og der er også nogle visse åndelige love, de slipper ikke så godt fra det. Altså, det hører med til den etik, der er inden for sådan noget clairvoyance og sådan noget, at medier eller clairvoyanter må ikke selv bruge det på den måde, fordi så opdager de faktisk. Fordi hvis det ikke var nogen bivirkninger ved det, så ville de jo tjene styrtende med penge ved det, men der er ligesom også noget, at der findes visse lovmæssigheder, når man får adgang til det. Så får det nogle konsekvenser, hvis man misbruger det. Men Martinus, han det var jo altså nogle eksempler også med de der flyvende tallerkener. Nogle gange var det også, han var jo også ved at blive testet på universitetet over i USA, altså hvis det var ikke noget med nogle metalkugler, der blev dematerialiseret fra en kasse og materialiseret i en anden kasse, og han kunne bøje de der ting. Og der var jo også... Men Uri Geller fandt altså ud af, at det var egentlig ikke ham, der bestemte det. Det var faktisk altså åndelige kræfter, hvis de kunne bruge ham til den opgave. Og Martinus mente, at han havde faktisk en vis rolle for jordklodens, fordi det fik stor betydning, fordi det var 100 millioner mennesker, der fik lov at se det der. Så det vil altså sige, at det havde faktisk en vis betydning ligefrem i jordklodens udvikling, og i menneskehedens forståelse af sådan nogle ting, at Uri Geller kom der. Så det vil så sige, at på en måde så var han almægtig. Uri Geller, når ugerne er det der, de satte i gang ud over det hele. Men det var kun fordi, han har redskab for nogle højere kræfter, ikke? Og det er så sådan, det siger Martinus så også i sin analyse af Jesus, ikke? Når han kunne gøre sådan nogle ting, så var det virkelig ikke ham selv, der gjorde det. Så var det fordi, at der var nogle kræfter bag ved ham, som støttede. Så hvis man så altså skulle prøve at lege lidt ud på landet for at redde den der selvmusik, ikke? Hvis man nu er Martinus tilhænger, så vil man jo gerne bortforklare de der ting, som til synligheden er forkert, så vil jeg så sige, jamen Jesus som person og som enkelt menneske, han kunne ikke stille stormen på søen. Det kunne han ikke. Men altså, hvis det var sådan, at jordklodvæsenet ville, eller højere kræfter væsener ville, at stormen blev stillet, så kunne det ske. Der er jo også mange healere, som siger, jamen kom nu her, nu skal jeg helbredes og så videre. Så siger jeg til, jamen det er ikke min energi, jeg tager en guddommelig energi med, det er en anden energi, som går igennem mig, ikke? Så sådan vil jeg så forklare den selvmodsigelse der med Jesus. Altså på en led, så kunne han ikke gøre det ved egen personlig kraft. Men han kunne godt gøre det alligevel, fordi at han havde hele den åndelige verdens medhold, hele den der åndelige verdens sympati. Så hvis det var det, der skulle til, for at folk skulle lære noget af det, så ville de godt sætte en kraft ind på, at det kunne lade sig gøre. Men altså, så man må sige, der findes altså ting, som Martinus har undersøgt med sin kosmiske bevidsthed, og så findes der ting, som han ikke har undersøgt. Og så siger han jo som regel, ja, nu kommer der snart verdenskrig. Ja, og den kan jo altså komme her før århundredeskiftet. Den kan komme omkring århundredeskiftet. Den kan komme, men det må I ikke bruge mine evner på undersøge. Man kan faktisk sige, Martinus måtte ikke bruge sine evner til at komme med profetier. Det var ikke meningen. Han skulle lave analyser, han skulle lave videnskab. Så siger han, det må jeg ikke undersøge med min kosmiske bevidsthed. Men jeg tror alligevel, at den kommer. Og så vil man så igen sige, og der findes ved, jeg tror, den kommer før århundredeskiftet, ikke? Men så igen, så kan man sige, det er altså ikke en kosmisk analyse, noget, der er undersøgt med kosmisk bevidsthed. Men altså, så må man så bare sige, sådan var han skruet sammen. Han siger, ja, det ved jeg ikke med sikkerhed, det er ikke undersøgt, men jeg tror. Og så siger man, jamen Martinus, han siger, at det kommer der og der. Men altså, den generelle udtalelse, det var, at krigen kommer omkring århundredeskiftet. Det kan komme lidt før, og det kan komme lidt efter, ikke sant? Jeg har jo selv troet med alt det der med Nostradamus 1999 og 97 og over 2000. Og Martinus, han siger så også om alle sådan nogle ting. Ingen kender timen og dagen uden Gud selv. Det står i Bibelen, ikke? Så Martinus mener egentlig, at man kan ikke rigtig komme
ved forudsigelse. Det er også klart, at der er mange, der er klærvoyante, de kan sige, hvad der er sket i fortiden, og hvordan forskellige mennesker er osv., men det er en kæmpe fejlprocent, når man begynder at sætte datoer på, hvad der sker i fremtiden. Og Nostradamus, han har jo så skrevet i sådan en nøgle og forklaring til, hvorfor han har lavet de der profetier. Og han siger så, det er ikke lavet for, at folk skal vide ud i fremtiden, hvad der sker, men han har lavet det for, at folk skulle forstå, at der er en guddommelig vilje, der styrer og regulerer det hele. Og så er det så netop skrevet på sådan en måde, at man ikke kunne bruge det til at i fremtiden ved at undgå ting eller sådan noget. Nu kommer der krig i Norge, så må jeg hellere sælge mine aktier, inden kursen falder eller sådan noget. Altså, de er ikke lavet på sådan en måde, at man kunne drive gavn af den, men de er skrevet på sådan en verseform. Så når tingene er sket, så kan man se, at det var det. For det er ikke noget med det var en fransk konge, som blev dræbt i en ridderkamp, ved at lansen gik igennem hans visir der, ikke? Men altså, han havde så skrevet om en konge, der skulle dræbes ved et fuglebue eller et eller andet, hvor der skulle stikkes noget ild i, eller... Og det anede man ikke, hvad det var. Men da man vidste, at kongen har fået stået hovedet igennem en lanse igennem det der visir, så kunne man forstå det værst bagefter, men ellers havde jeg ingen drømt om, at det var det, der var situationen. Og så var det så, at Nostradamus sagde, missionen med alle hans profetier, det var ikke, at man skulle undgå noget eller drage fordel af det, han sagde, men det var for, at man skulle forstå, at der fandtes en højere styring, en større guddommelig vilje, ikke? Og når så Jesus gjorde mirakler, eller Uri Geller gjorde det, så er det for, at folk skal få en forståelse af, at sådan nogle ting. Martinus tillader det faktisk en vis betydning, at folk fik øjnene åbne lidt, fordi Martinus siger, at der er en ny verdensimpuls ved at gå ind over jordkloden. Han mener ligefrem, at vores jordklode snakker med en anden jordklode. Ligesom to opfindere kan snakke sammen og blive meget inspireret, og altså ligesom at mennesker kan snakke sammen, så kan klode også snakke sammen. Og der siger Martinus så, at det er en højrestående klode, som inspirerer vores klode meget lige for tiden. Den giver altså denne klode undervisning, og nu blandt andet altså kosmisk videnskab. Og Martinus har så sagt, at der er været sådan nogle ret koncentrerede impulser. Han sagde, at den første impuls kom omkring år 1900, og det vil altså sige, at vores klode fik noget inspiration fra en anden klode. Og det var så, da den teoretiske fysik og atomfysikken blev givet fri, så lige der for år 1900, så kom relativitetsteorien og røget for os atomer. Det var en stor åndelig impuls, som gik ind over kloden, og Martinus mener altså, at opfindere, selvom de ikke ved det, så er de virkelig understøttet af den åndelige verden, ikke sandt? Og så var der altså mennesker, som var på det niveau og på den bølgelængde, de fik så den der inspiration. Og så siger Martinus, der kommer også sådan en impuls omkring 1920, og det er jo så det der, jeg har båret hans åndelige videnskab, altså hans kosmiske bevidsthed. Og så siger han mærkeligt nok, så kom der også sådan en lidt forstærket impuls i 1973. Han siger, ved 1900-tallet, så blev fysikken givet fri, så blev videnskaben givet fri, så kunne man boldre sig alt det, man ville med det. Og så i 1920, så kom altså hele den her åndsvidenskab, så blev det givet fri. Og 1973, så blev det psykiske, og det okulte, og det mystiske givet fri. Det har også været en vældig eksplosion i New Age-boghandler, og krystaller, og pyramider, og alt muligt af den kaliber der. Og der var så også på en måde, altså, Uri Geller et redskab for denne nye verdensimpuls, for alt det psykiske og det okulte, der bliver givet fri. Og netop når det er verdensimpuls, så er det jo fordi, at Uri Geller kom i millioner af hjem. Jeg har nu aldrig troet, at jeg skulle komme til at skrive en artikel til et astrologiblad, men der findes noget her i København, der er Astrologihuset, og de laver et blad, der hedder Horoskopet. Og her nummer 4 har jeg fået en side med om Martinus, og det handler om, at Martinus har undtagelsesvis to steder skrevet om den klode i Mælkevejens centrum, som snakker til os, og om de der verdensimpulser, der kom specielt stærkt i 1900, 1920, 1973. Det har jeg fået med der i bladet, så nu er jeg skrevet ind i det astrologiblad, så hvis I vil læse lidt om de der verdensimpulser. Men det er da sådan lidt interessant. Altså Martinus ser det hele jo i et helt andet organisk perspektiv, og større organisk perspektiv. Fordi hvis jordkloden er et levende væsen, så må den jo også... Der er 6 milliarder mennesker, som kan veksle væk med hinanden på den her klode. Hvorfor skulle det ikke også i vores astronomiske nærhorisont være 6 milliarder kloder, som kunne veksle væk med hinanden på en eller anden, måde? Ja. Har du nogen idéer om, hvad Uri Geller har? Har han sine kræfter stadigvæk, eller? Ja, jeg har jo nok lige deleted dem, men jeg fik altså to mails for nylig, hvor han er ude på
YouTube. Men hvis I går ind på YouTube og søger der på søgemaskinebrugere i gælder, der skal være lagt 2 1-times video ud med meget interessante ting, som blandt andet tangerer det, jeg lige nævner her. Det er jo klart, at sige det, fordi det var grunden til, at jeg ved det, det var, at en havde læst min artikel om Mælkevejens Centrum og de der impulser. Og så sagde han, det der sjovt, Uwe Gjeller har sagt noget af det samme ude på YouTube. Man kan jo søge på navnet ude på YouTube. Så hvis jeg går ind på YouTube og søger på Uwe Gjeller. Så Uwe Gjeller, sidst jeg hørte om ham, levede han stadigvæk lidt velgående. Han blev jo styrtende rig på at anvende sine metoder og købte en stor ejendom i den nordøstlige del af London, hvor han så stadigvæk bor. Han, selvom han er styrtneri, så er han jo ydmyg og optræder gerne, når han derved kan få folk til at tænke på disse ting. Så det optræder han, og han tror, og han mener, at det er sådan. Jeg skal måske lige nævne en lille detalje, at da Martinus læste den her bog af Buharis, så stod der, altså jeg kan ikke huske, hvad de hed. Uwe Gjeller, han havde et par kammerater, et par venner, dem der bor, ikke? Han er ikke Misha, det var sådan noget i den retning der. Det var altså en af Uwe Gjellers venner der, ikke? Han skulle være den første i deres kreds, som skulle finde kundskabens bog. Kundskabens bog. Og det er meget sjovt, at nu har jeg søgt i hele min Martins litteratur og elektronisk og sådan noget. Og det der udtryk, kundskabens bog, det findes ikke i Martins litteratur før Uwe Gjeller, men bagefter kundskabens bog, ikke? Og så siger man til kundskabens bog, hvad skal det være for en bog? Jamen den skal jo vide alting, det skal være teorien om alting, den skal have forklaret alt det. Til sidst så kommer han jo tilbage til, jamen i virkeligheden så er det jo mit værk, der er kundskabens bog. Og han kalder det så også for den tredje testamente og så videre. Jeg synes bare det er meget sjovt faktisk, mener jeg altså, at normalt så får Martinus, han definerer sine egne begreber. Men efter han læste den her Uwe Gjeller bog, så for det kan jeg se der i dansk også, der står kundskabens bog, ikke? Og Martinus, han skrev de sidste 10 år af sit liv på en bog, han ville kalde det tredje testamente, og forklare, at det var sandhedens ånd, at det var den hellige ånd, altså at det faktisk er opfyldelsen af profetien om Kristi genkomst, ikke? At det er en ånd, og han kører så meget med hans værk, det er en åndsvidenskab, og den hellige ånd har jo også som pseudonym, altså sandhedens ånd, så det var altså sandhedens ånd, og jeg tror, og det der værk, det bliver han jo så ikke færdig med, jeg har fået lov til at arbejde med de der efterladte manuskrifter, inde på Martinus Institut. Og endelig i 2004, 23 år efter Martinus død, så lykkedes det også at udgive den her bog, Det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom. Så står der nederst på titelbladet efterladte manuskripter. Og der står så første gang begrebet kundskabens bog. Jeg kan ikke huske, om det er i stykke 6 eller sådan noget. Det er lidt, hvis I kommer til at kigge i den bog, så står det altså kundskabens bog. Men det er altså noget, han har stjålet fra Uwe Gjellers bog. Altså ikke kundskabens bog, men selve udtrykket kundskabens bog. Jo, men Martinus har selvfølgelig fået sin inspiration. For eksempel står der et sted, at jordkloden, når jordkloden, den kører rundt om solen, ikke? Og der har den jo vist banehastighed, og den er vist nok 30 km i sekundet i den bane. Og det står så et eller andet sted i, og jorden bevæger sig om en hastighed på 30 km i sekundet. Det var jo ikke noget, Martinus selv har været på biblioteket og undersøgt. Han havde jo venner, og det er jo teselskaber. Og der var jo nogle gange nogle meget dannede mennesker der, og som kunne sådan noget. Og så har de så fortalt Martinus, at den kører 30 km. Øj, det var da vældig interessant. Så det er jo klart, altså, at Martinus har ikke studeret, han er akademiker, så det er jo klart, at han får jo selvfølgelig ligesom så mange andre oplysninger sådan fra nærhøjsfronten og inspirationen. Men jeg har jo selv rejst rundt i USA også en gang med foredrag. Der var også noget Uwe Gjeller selskab, så tænkte jeg, nu er det jo mig, der skal fortælle Uwe Gjeller. Her har du sådan en der kundskabens bog, som jeg skrev med breve og forklarede til Martinus brochure med. Men det skete jo ikke noget ved. Så, og det er lidt interessant nu, da jeg i dag har vist det her symbol. Her ser I et symbol, som er formet som en trekant, ikke sandt? Og her ser I, at det er ligesom 6 streger, 6 grundenergier. Og i den Uwe Gjeller-bog der skete der så et mirakel i forbindelse med kundskabens bog. Der lå 9 tændstikker på bordet. Og altså af overnaturlig vej, så organiserede de sig i ganske bestemt mønster. Og den der tegning af de 9 tændstikker, den er vist i Uwe Gjeller-bogen. Og de 9 tændstikker blev orienteret sådan, at det var 6, der lå parallelt med hinanden
eller ligesom de her seks runde navier. Og så lå de tre andre i en trekant ovenover. Så det var meget interessant, at den der tegning der i Urgellerbogen af de der ni tændstikker, det minder så meget, som det næsten kan, om den her symbol nummer 6, det er strukturen af det levende væsen. Så får vi så se. Hvorfor er der et kors i midten? Martinus har valgt at bruge korsets takt som udtryk for fuldkommenhed. Og han mener... Ja, nu har jeg susket lidt med gennemgangen her. På en måde er det levende væsen gengivet på to forskellige måder. Her har han så ligesom, at her har vi dette evighedselement, som indeholder alting. Men så har vi i os noget, et udspaldningsprincip, som kan udspalde dette evighedselement i de enkelte kontraster. Sådan at det levende væsen består egentlig af en lille kerne, som kan udspaldes til noget timeligt. Men han har lavet det samme her. Den orange ring, det er sådan en fysisk krop, det skal egentlig igen symbolisere det skabte. Og korset her i midten, det er altså jeget, ligesom det er jeget heroppe. Altså det guddommelige noget, som bare eksisterer. Og dette strålehav, det er så det samme som denne udspaldningsevne. Og det findes steder, hvor Martinus definerer bevidsthed som evne til at opleve og evnen til at skabe. Og nu der får der handler om energi, så kan man sige, at bevidsthed er evnen til at opleve ved hjælp af energierne. Og bevidsthed er, at man kan manifestere sig, man kan vise sig. Og det kan man kun gøre ved hjælp af energier. Og det vil altså sige, at energierne, det er materiale for bevidstheden. Materien, det er materiale for bevidstheden. Og det er også det, jeg har skrevet så meget om i den her bog, at naturvidenskab, de mener, at materien er det primære. Og derefter har materien ved tilfældighed produceret bevidsthed. Altså først og fremmest var det Big Bang. Og så var der den fysiske, og så var der heliumatomer, eller brintatomer, heliumatomer, og så blev det tungere og tungere. Og tilfældigvis, hele den kemiske evolution, den foregår ved tilfældighedslov, for der er jo ikke noget med survival of the fittest, når det ikke er noget liv endnu. Men alligevel er det jo så en kæde af usandsynlige hændelser. Og selv Nobelpristageren Francis Crick, der var Watson og Crick, der i 1963 fik opdaget DNA-molekylets den her dobbeltspiral, dobbelt helix, han siger så, jamen altså, hvis den første celle skulle være opstået ved tilfældighed, så var det næsten et mirakel. Fordi der skulle være højt specialiserede proteiner, der skulle være højt specialiserede nukleinsyre, der skulle være højt specialiserede fedtstoffer, der skulle være højt specialiserede kulhydrater. Han siger, jamen det overgår næsten alt forstand, fantasi. Hvor mange højt specificerede biokemiske substanser, som skulle være til stede på én gang, for at livet skulle kunne opstå ved tilfældighed? Og man må sige, at naturvidenskaben har ikke forklaret, hvordan den første levende celle er opstået. Naturvidenskaben har ikke forklaret, hvordan bevidsthed er opstået. Det er ikke forklaret, hvordan døde molekyler har fået bevidsthed. De har altså et forklaringsproblem der. Og det er altså, Martinus mener, energien har evig eksistens, men bevidsthedsfænomenet har også evig eksistens. Rent jeg-følelser har også evig eksistens. Bevidstheden er aldrig opstået. Og det er også derfor, at den naturvidenskabelige teori på dette punkt er en hokus-pokus-teori, ligesom den bibelske skabelsesberetning. Bevidsthed kan ikke have haft nogen begyndelse. Fordi, hvordan skulle noget, som ikke var bevidsthed, være blevet til bevidsthed? Det er nu det mest basale i bunden af Martinus' kosmologi. At noget kan ikke være blevet til af ingenting, og noget kan ikke blive til ingenting. Og det er jo netop det, I sysler med her med energisætningen. Man kan jo ikke lave en evighedsmaskine, men det gælder om at finde nogle nye kilder, som man kan tage og udnytte, ikke sandt? Altså. Og der er det så altså, at den orange ring, det er vores fysiske krop, og grund til, at jeg tager det op nu, det er altså det, at den er kun materie, den er kun materiale. Men det her, det er den bevidsthed, som benytter materien, ikke sandt? Og der kan man så sige, alle levende væsener har en evig skabeevne. Nogle gange siger han bare skabeevne, nogle gange siger han skabe- og oplevelsesevne, ikke? Men altså, dette jeg, den levende kerne i det levende væsen, har en evig evne til at opleve livet, og det har en evig evne til at give sig det kende. Og derfor har Martinus så valgt korset. Og når han har valgt korset som symbol på fuldkommenheden, så er det fordi, han mente, at Jesus han viste kulminationen af kærlighed på korset. Man skal være god ved familie og venner, og man skal være pæn og art. Nogle skal også være pæn ved dyrene og god ved kloden osv.
Men det må der være en grænse for, hvor meget man skal finde sig i. Og det er det så altså ikke, ifølge kristendommen. Selvom man bliver pint og plaget og tortureret til døde, så skal man alligevel have sympati for ens bødler. Fader forlader dem, de ved ikke, hvad de gør. Det er fuldkommen handlemåde, væremåde. Det er betingelsesløs kærlighed. Det er ubetinget kærlighed. Det er altså universel kærlighed. Det er altså den største og mest fuldkommende kærlighed, det er, at man kan tilgive alt og alle. Så derfor har han altså valgt korsets tegn, som for mange jo har et religiøst signal. Men i andre analyser har Martinus også lavet en speciel analyse af korsets tegn, hvor han taler om en forskning, der går på tværs af materien, og en forskning, der går på langs af materien. Og der mener han så, at den naturvidenskabelige forskning, den går på tværs af materien. Der kommer man til sandheden fra materiesiden af. Man tror, at man løser livsmysteriets løsning ved at studere elektronskyerne og ved at studere stjernetågerne. Men han siger faktisk, at jo længere man kommer ned i mikroverdenen, jo mere fjerner man sig fra livet. Og jo længere man går i stjernetågerne, fjerner man sig også fra livet. Men der, hvor man har livet nærmest, det er sin egen organisme. Her kan man begynde at tolke, hvad er det, jeg oplever, hvorfor oplever jeg det? Så Martinus mener, at selve livsmysteriet, hvad er liv for noget, hvordan fungerer liv? Det vil man ikke nå, hverken i astrofysikken eller i atomfysikken. Der er man længst væk fra livet. Men ikke desto mindre vil man altså komme til sandheden ved at forske fra materiesiden. Så kommer man altså til sandheden fra materiesiden, altså ved forskningen på tværs. Og han siger altså også, at man har en forskning fra neden og en tænkning fra neden. Og det er så fra materiesiden af. Men så siger han også, at der er en forskning fra oven. Og det er så altså den intuitive forskning, som Martinus selv repræsenterer. Men de to forskningsretter vil komme til at møde hinanden. Og derfor har Martinus ikke noget imod naturvidenskaben. Han siger, at naturvidenskaben er fuldstændig suveræn inden for sit kompetenceområde. Inden for sit definitionsområde ser han ikke nogen fejl ved naturvidenskaben. Men det er bare det, at naturvidenskaben i dag er blevet så overmodet på grund af den tekniske succes, at de tror, at de ved alting. Altså ikke de bare holder sig til at forske den fysiske materie, så er de fuldstændig suveræne. Men der er altså noget, som ikke kan erkendes. Og det, der kan erkendes, det er det, som er selve ideen eller essensen i en ting. Martinus' mest kendte eksempel, det er jo, hvis man tager en bog, og der er en tekst, der er sort tryksværte på hvid baggrund, ikke? Så er der mennesker, som kan læse, og så er der mennesker, som ikke kan læse. Men hvis de øvrigt er normalt synede, så kan de se præcis de samme tryksværte klatter på de hvide papirer. Den ene kan se en mening med det, men den anden kan ikke se mening med det. Men rent fysisk set, så iagttager de præcis det samme. Men den ene er i stand til at se, at der er en mening bag ved den fysiske form. Og det er så det, at der er naturvidenskaben analfabeter. De har jo som et grundlæggende postulat, man taler om postulat om objektivitet. Naturen er objektiv. Der findes, og det var det, jeg nu refererer til min bog hele tiden, det er indtil jeg lavede i 2 år, så jeg skrev på den bog. Og det er netop det, de siger. Det er religiøst at sige, at der er en mening med udviklingen. Det er religiøst at sige, at der er en plan med udviklingen. Naturen er objektiv. Og derfor er det altså ligesom som analfabet. De vil kun se på det rent materielle. Og de benægter, at der er en plan med udviklingen, at der er en mening med udviklingen, at der er en hensigt med udviklingen, at der kan være et mål med udviklingen. Det er fuldstændig udelukket. Naturen er objektiv. Der findes altså ikke nogen bevidsthedsfaktorer i udviklingen. Altså naturvidenskaben har totalt fjernet bevidsthedsfaktorer fra den biologiske udvikling. Men vi ved jo fra vores eget liv, der er kun bevidsthedsfaktorer, som er involveret i udviklingen. Og der er det så altså Martinus, han kan ligesom se bagom tingene. Vi kan jo se, at der er en flaske. Jamen det der er en idé, det er inkarneret i det, fordi man vil have en væske, som ikke skal løbe væk, som kan holde sig der. Der er en stol. Men det er også sådan en idé inkarneret i en stol. Vi skal lige kunne sidde ned der i 90 grader. Der er dørhåndtag, der er en neonlampe, der er en dørhaspel eller lukkemekanisme. Altså, der er inkarneret en idé i alle de ting der, ikke? Men det benægter man, at det kan være inkarneret i en idé i naturen. Og det er så det, Martinus åndsvidenskab går ud på. Hvad er meningen med et mineral? Hvad er meningen med en plante? Hvad er meningen med dyret? Hvad er meningen med livet? Og der har Martinus nogle bud. Og de kan så kun gives ved forskningen på langs af materien. Så man kan sige, at det er sådan set den intelligensmæssige forskning, og det er det, den intuitive forskning er. Japan, der pludselig havde brugt af redskaber. Ja. Og det vil sige, at der ser ud til, at der foregår sådan et effekt inden for en art, og når den opnår et vis, så,
så virker det pludselig over hele jordkloden. Ja. Og det vil sige, at mener du så, at hvis vi når en vis åndelig skade, så er resten pludselig med? Ja, altså, det, jeg synes bare, at de eksempler, du giver også, det er aber og sådan noget, ikke altså? Ja, men det er noget, der... Så er det bare, at det er jo en forskning, der viser, at ja, bevidsthedsmæssige faktorer spiller ind. Og det er jo det, den materialistiske naturvidenskab benægter. Når jeg siger videnskab, så går det jo normalt på den klassiske materialistiske naturvidenskab. Ja, men det er jo ikke, at vi benægter også med... Det er jo ved at komme en ny videnskab, ikke? Og det er jo også ligesom, man kan sige, altså at det er jo også på en vis måde jo så sådan en åndsvidenskab, når man begynder at studere de der fænomener, ikke sandt? Så Martinus siger jo så også, at naturvidenskaben og åndsvidenskaben, de ville jo komme til at smelte sammen, og derfor vil det blive meget mere forskning i det der grænseland, ikke sandt? Men altså, den nye forskning vil jo gang på gang på vise, at der er bevidsthedsmæssige faktorer involveret, der vil ikke. Og det er jo det, det benægter de totalt, altså darwinisterne, de er jo benhårde materialister, så det er absolut... Det er jo en værre fanatiker. Jo. Det er uanset. Jeg går på aftenskole ud på Niels Institut i Nøjvind. Ja. Og den hedder noget med virkelighed eller fysik. Ja. Noget i den stil. Jo. 6 foredrag. Det er meget, meget interessant. Ja. Og vi har blandt andet hørt Holger Bech. Ja. Holger Bech Nielsen. Ja. Fantastisk inspirerende person. Ja. Og så har vi også hørt en rigtig... Hvad skal man sige, rigtig fysiker, eller kernefysiker, sådan en gammel skole. Ja. Det er også meget inspirerende. Ja. Ja. Men det, jeg vil frem til, det er, at han siger, at Niels Bohr Institut er ved at flytte sig væk fra kvantemekanik og astrofysik og strengteori osv. over mod biofysik. Ja. Det synes jeg er lidt af en bekræftelse. Jo. At man begynder at interessere sig mere for livssiden, end man har gjort. Ja. Og der ser han... Det er den store fremtid for Niels Bohr Instituttet, det er at beskæftige sig med biofysik i de kommende år. Ja, men det synes jeg lyder helt rigtigt. Ja. Men selvom man opdager 10 partikler mere eller 100 partikler mere, så kommer man ikke nærmere, hvad er lige for noget, hvordan fungerer det. Det gør man nemlig ikke. Og det er jo klart, at i biofysikken kan man jo i fremtiden, hvornår burde man have noget teori om, at bevidstheden spiller ind på tingene. Altså, selv Holger Bech Nielsen, ikke? Han tvivler jo stærkt på, at han er strengt til at føre til noget som helst. Jo. Fordi det fortoner sig i abstraktioner og matematik. Ja. Jo. Jeg sendte ham faktisk en mail, ja. Fordi jeg nævner ham ganske kort i et afsnit. Og skrev, jeg havde læst lidt astronomi på universitetet, fordi jeg var fysiklærer og skrev sådan noget. Så svarede han meget venligt og sådan noget. Men det, der jeg så også blandt andet har skrevet, det er, der er nogle tilhængere af strengteorien, som siger, at det er teori om alting. Men hvis den er forkert, så er det teorien om ingenting. Og det er jo det, det var jo de, der arbejder med 21 dimensioner eller 23 dimensioner. Nej, 9 dimensioner. Og kun 9. 9 rumdimensioner og en tidsdimension. Okay, men det var alligevel svimlende for en anden. Men det er nede i nogle størrelseordner i minus 10, minus 35. Ja. Og det er så lidt småt, så ikke engang deres største partikler og accelerator, som blev sat i gang sidste år. Det kunne nærme sig noget, der er så småt. Men jeg har jo så selvfølgelig plaget forskellige universitetsfolk med min bog, ikke? Men der er altså ikke noget, der er ikke nogen respons. Altså jeg har også, hvad kan jeg sige, oplyst Holger Bech om min bog, og også Jesper Hoffmeier og Claus Emme og forskellige. Og også professor Bongs, som er på Zoologisk Museum og sådan noget, altså. De er overhovedet ikke interesseret i det. De er ikke parat til at tage det trin ud. Jamen spørgsmålet er også, hvordan det passer ind i, altså ja, det er selvfølgelig et spørgsmål, hvordan det passer ind i deres verdensbillede, men det er også et spørgsmål om, hvordan de rent, altså det er jo en måde, man kan sige, hvor man kan forholde sig til verden på, hvad skal man sige, hvordan man anskuer sig med, hvilken større perspektiv man sætter det ind i, men det er faktisk tvivlsomt, hvor meget praktisk indflydelse det vil få på deres arbejde. Og så er der jo selvfølgelig dem, der er sådan meget hardcore darwinister, som du siger. Men der er jo masser af folk, der tror på udviklingslæren, uden at være sådan fuldstændig fastlåst, men godt kan bløde grænserne op. Ja. Og hvad kan man sige? Og det er måske også helt den diskussion, der har været omkring intelligent design og udviklingslæren. Et udtryk for, at der er grøde i, hvordan folk de forholder sig til begreberne. Ja. Det, jeg synes, der har været mest
uheld ved intelligent design, det er faktisk, hvis det er sådan, at man opfatter alting som givet, og man så holder op med at stille spørgsmål ved det. Ja. Fordi så stopper man den naturvidenskabelige udvikling, og det vil sige, så begrænser man vores erkendelse. Har du en kommentar på det? Ja, altså, jeg synes jo, at intelligent design-teorien er umanerligt tynd. Ja. Den består faktisk bare i, at man skal bevise, at darwinismen er forkert. Og når man så mener, at man har gjort det med fossiler og med biokemi-eksempler, så jeg synes, deres eksempler på biokemi er gode. Og når man så er kommet der, så siger man, Darwin er forkert, ergo må der være en anden årsag. Der må være en intelligent årsag. Og så stopper teorien der. Så i virkeligheden viser den kun noget negativt. Den viser kun, at Darwin tager fejl. Ikke? Den har ikke nogen positive bud på, hvordan det så er foregået. Nej. Og hvis det endelig er, så er det ligesom om, at så er det jo så, kan man sige, sådan ligesom en større end guddommelig bevidsthed. Ikke? Altså hvis man nu skal tage Martinus med, så mener jeg selvfølgelig, at en af hovedfaktorerne i udviklingen, det er jo en lille egen bevidsthed. Selvom det selvfølgelig også findes, som altså i jordkloden har en bevidsthed, og Mælkevejen har en bevidsthed, et universet der har en bevidsthed, ikke? Så den er meget tynd, den intelligent design, og det bliver jo helt ikke accepteret som videnskab. De erklærer, at det er en videnskab, ikke? Og de vil med videnskabs egne midler modbevise. Men altså Martinus mener sådan set ikke, at det videnskab tager fejl. Man skal bare være opmærksom på, at videnskaben arbejder inden for disse rammer. Inden for disse rammer er den suveræn, ikke? Men den tramper faktisk over, når den begynder og benægter, at der er en mening med udvikling, der er en hensigt med livet, der er en plan og en mening. Det er uden for deres arbejdsområde. Der holder de sig ikke til deres oprindelige definition af arbejdsområde. Så må de bare sige, det er uden for vores område, det sysler vi ikke med. Hmm. I stedet for at afvise det, så må de bare sige, at det er uden for vores arbejdsområde. Jeg ved ikke, om jeg lige må gøre reklame her. For Bogforum den 16. til 18. november, det er jo nede i Bogforum, der er den der. Og der er Borgens Forlag blevet bedt om at holde 20 minutters foredrag om min bog, og det er meget spændt, for jeg er glad for, at I sådan har fået lov at varme lidt op her. Jeg får kun 20 minutter på scenen under uger, der er sådan en torv der, hvor folk de cirkulerer rundt, ikke sandt? Så skal man så der prøve på at få opmærksomheden. Jeg lige forberede et par vitser, så tænker jeg opmærksomhed. Men ellers så har jeg lige en fotokopi af, hvornår det er. Hvis der er nogen af jer, der får lyst til, så lige tage et par fotokopier. Men det er lørdag den 17. Så. Det synes jeg også er en meget spændende udfordring for mig. Det er en af de ting, jeg bestemte mig for at sige, det er netop det der med bevidsthedens rolle i udviklingen, ikke sandt? Meget spændende. Ja. Og de snakker meget om noget nanoteknologi. Har du nævnt den nu moderne forskning og din bog? Hvad for sagt teori? Nanoteknologi. Nanoteknologi. Fordi de snakker ligesom design af mennesker, det kan man godt. Nanoteknologi, jo, altså det er jo... Ligesom forbindelse med noget... Atomkraftudvikling, også noget. Nej. Måske det er ikke så farligt, men... Nej, slet ikke. Hvis man meget kort skulle dele, vil sige, hvad er forskellen mellem atomfysik og kemi, så er det jo det, at atomfysik handler om atomkernereaktioner. Det er kernereaktioner, det er voldsomme energier, der er på det her. Al kemi, det handler om handel med elektroner. Altså det er bare nogle elektroner, der bliver flyttet, og det er meget blidt og mildt, sådan set. Og nanoteknologi, det har slet ikke noget med kernereaktioner at gøre. Det er jo stadig bare i kemiens verden, hvor man flytter rundt på elektroner. Og jeg synes, at det er det, der glemmer, det er ganske fantastisk. Og jeg synes da også selv, at det, at man kan se, hvad mennesker kan lave i nanoteknologi, når det er en bevidsthed og indflydelse på det, så må du vel efterhånden også det sidste lede opmærksomheden på, jamen det, at vi laver, det minder da meget om biokemien. Altså... at man ligesom kan se, hvordan søren skal det ene kunne skabe så fuldstændig defekt, når vi kun kan skabe, og så er det endda relativt primitivt, det man kan skabe i en anden teknologi, sammenlignet med det, naturen kan. Og nogle gange kan man også kun gøre det med genteknologi, og sådan noget, hvad naturen tillader, hvis man skal have et par gener klippet over, så er man nødt til at bruge et af naturens enzymer, som klipper over, ikke sandt? Og hvis man skal have et par noget klistret sammen, jamen så er man nødt til at bruge nogle andre enzymer, som klister det sammen, så de instrumenter, man bruger til at klippe og klistre med, indenfor. Det er også de ting, som naturen selv har fremstillet, som den så tillader, at man kan bruge. Men nanoteknologien, det synes jeg, det der er glimrende, og det der er blandt de mange tekniske velsignelser. Man kan jo sige, maskinerne er vores venner. Martinus synes jo, at det var da fantastisk. Tænk bare ved at trykke på en knap, kunne man få 100.000 eller millioner af hestekræfter til at arbejde for sig, ikke? Jeg tror også, at bare man løfter en hånd, det kan man jo gøre med en fotocelle, så kan man få elementerne til at arbejde for sig. Det er da virkelig at gøre sig i jorden under Daniel. Det var så det, Gud sagde,
at menneskene ville gøre sig jorden under dagen. Det siger Martinus, det er da bare et symbolt udtryk for. Det er da det, vi gør. Altså, man kan faktisk stoppe et helt kraftværk, ikke? Bare ved at trykke på en knap, og man kan tænde. Det er da utroligt. Det er da at få elementerne til at arbejde for sig. Og det er jo sådan netop det, at det er lidt i at gøre sig jorden under dagen. Og det er da en lille underlig ting. Der var sådan en overgang, så forbandede man ny teknologi væk, fordi man bliver arbejdsløs. Men det er jo bare det, vi skal lære at fordele arbejdet imellem. Og Martinus siger, længere ud i fremtiden, så bliver arbejdet fordelt lige mellem alle. Og kommer der en ny opfindelse, så længe det bliver arbejdsløs, så jubler den samlede menneskehed. Takket være den opfindelse, kan vi alle sammen arbejde 5 minutter mindre. Og sådan kan det også være en masse ting inden for nanoteknologien, som kan løse nogle problemer, man ikke kunne løse før, og som kan gøre det meget bedre end før, osv. Så man må jo sige, altså, at der er så mange velsignelser ved teknikken og opfindelsen osv. Det gør da bare livet lettere. Men så længe menneskenes moral er sådan lidt usikker, så kan man også godt lige skære komme til at lave nogle nye missiler, nogle nye bomber og nogle nye atombomber. Så altså, det er sådan brugerne af teknologi, det kan være lidt fejl på, men efterhånden, som moralen vokser, så vil man jo så kun bruge det i kærlighedens tjeneste, men hvis der var nogen, der kunne bruge nogle andre teknologi til at lave nogle bedre bomber og sådan noget, så gør de jo også det. Så gør de jo også det, men det er da meget glimrende, ja. Nu når vi er inde på forskningsgrene, ikke? Altså, nano, ja. Det har noget med fødsel, fysik og sådan noget. Hvad så med genmodificering? Hvad vil han sige til det? Jamen, det tror jeg da ikke, han ville have sådan principielt noget imod. Nu er jeg netop lige selv sådan, uddannet biokemi for DTH, og der var utrolig mange af mine holdkammerater, som fik job på Novo bagefter, ikke sandt? Og et af deres specialiteter, det er jo insulin. Og tidligere har man jo ikke kunnet syntetisere insulin sådan fra bunden af. Så derfor var man nødt til at indsamle bugspytkirtler fra svin, ikke? Og Martinus har en anden befaling, at vi skal holde op med at dræbe mennesker, vi skal holde op med at dræbe dyr, vi skal være mere humane, ikke sandt? Derfor må det være også specielt, hvis man bare er vegetar, så det må da være forfærdeligt at få sukkersyge og vide, at man kun kunne leve, fordi man myrdede dyr og stjal deres bugspytkirtler og tog insulin fra dem. Ikke? Og det synes jeg er en solskinshistorie, at takket være genteknologi, at det lykkedes at få mikroorganismer til at lave insulin. Så vil de ovenikøbet lave human insulin, som er lige jo en tand bedre for os end svineinsulin. Og ellers har de så også nogle gange lavet sådan lidt ekstra syntese på det der svineinsulin. Og man kan ovenikøbet gøre sådan, at de der mikroorganismer, at de udskiller insulin, så man mindre faktisk ikke engang behøver at slå dem ihjel, når man filtrerer dem fra. Det synes jeg da, det er da fantastisk. Ja, og det bliver med den livsstil, vi holder nu, det bliver langt flere, der får insulin. Altså. Så det sidste, så skulle man jo ikke slagte mange svin som helst, for at kunne få insulin nok til at behandle dem. Det synes jeg, det er en solstrålehistorie. Jamen, jeg synes, det er egentlig også dejligt, hvis man har fået blod, eller chokolade, eller andet snavs på sit tøj. Så har man enzymer i vaskepulver, som gør, at man kan få rent vasketøj. Det er dejligt, man kan få rent tøj, ikke sandt? Så, jamen, altså, det er også, der er de jo også nogle gange, det er jo også noget med nogle bestråling, kan jeg huske, at jeg lærte en gang i sin tid, at man har taget nogle bakterier, så har man udsat dem for en radioaktiv kilde. Og så kan man så se, hvilke bakterier kan leve ved pH 12. Og så satte man det hos bestrålen. Så var der nogen, der kunne leve ved pH 12. Men det var da ganske glimrende at komme i vaskepulver, fordi at der har man basiske omstændigheder. Og så kan man få rent tøj. Men så er det jo så nogle gange ligesom med atombomber, hvis mennesken ikke er for fine i kanten, ikke, så kan det jo være, at der er nogen levnedsmiddel, folk som bare er interesseret i at tjene penge, uanset om det er sundt eller ej. Og så kan de lave nogle genmanipuleret majs eller et eller andet, som måske ikke er så gode og så sunde. Så det er jo ikke sådan selv teknologien, der er galt, men så er der altså nogen, som har været for fixeret på at tjene penge, så de laver et dårligt resultat, et dårligt produkt. Såsæd, det prøver man, det har man modificeret, og det vil sige, at de kan kun bruges en gang om året, så skal de købe ny såsæd. Det vil sige, at jo flere, der bruger det, og til sidst, så har vi ikke din egen såsæd. Så du ser en fare ved den der procedure, ja, det kan da sagtens være, det kan sagtens være. Og det sker. Ja, så man kan sagtens gøre fejltagelser med det, men du kan også gøre sådan noget. Det er på grund af, at man gerne vil tjene penge. Jo. Den del er jo også identificeret, kan man sige. Jeg tænkte på noget helt andet. Wilhelm Reis, han beskrev nogle forsøg, hvor han syntetiserede liv, men han
havde jo nogle eksperimenter, hvor han brugte noget indert materiale, hvor han under bestemte ret simple forhold til at danne noget, der mindede om encellede organismer, som organiserer sig. Og på den måde havde nogle ydre former, der minder om cellestrukturer, og som også dannede cellekerne efter nedfrysning og sådan noget. Har du kendskab til det? Jeg har set nogle filmoptagelser, en læge fra Berlin, som jeg ikke kan huske, hvad hedder den. Jeg kan ikke huske, at jeg har tænkt det samme. Var det ungon eller orgon? Ja, det var, altså det han mente, det var, at der var, at den energi kan man, den har sikkert haft mange navne, men han det kaldte han, som formentlig var det den energi, der påvirkede materialet sådan, at det opførte sig på den måde. Men ja. Det, der er interessant, det er, at det udviste en selvorganiserende adfærd. Ja. Og vi har her tidligere, mange år siden, i her i foreningen, blevet forevist en video, som var lavet af den her læge, som, hvad hedder han, Heiko Lassik. Ja. Og det var meget, meget interessante optagelser. Men det ligger meget, hvad skal man sige, i tråd med denne her med, at livet eller energierne er selvorganiserende, det der, at der findes nogle principper, som styrer os og naturen, selvfølgelig med tilførsel af energi og så videre udefra, men som er, hvad skal man sige, går imod den der termodynamiske død. Ja. Men du supplerer noget. Jeg sad her og ville fortælle om det samme. Og det sjove var, at han anvendte destilleret vand, som han kogte igen og igen, for at være sikker på, at der overhovedet ikke var noget levende liv i det. Så brugte han kulstøv, som var udglødet, som man nu kan gøre med kulstøv, uden det går i brand, og der ikke er ind til. Og de ting satte han sammen, så kom han ned over et mikroskop med fjernsyn på, i et varmekammer, der var holdt på 27 grader. Og jeg kan ikke huske, om han havde radioaktivitet på også. Ikke, hvis jeg husker. Nej. Men der skete i hvert fald det, at i løbet af en dag, 2-3 dage, så begyndte at udvikle sig nogle ganske små molekyleophobninger, som han i starten sagde, at de minder meget om der dannes virus. Men nu havde det gået videre. I løbet af en uges tid, 14 dage, så havde det faktisk levende væsener, der var i stand til at reproducere sig selv. Og det siger jo noget både om Darwins teori, det siger noget om den anden teori også, intelligent design. Ja. Det siger, at ingen af teorierne faktisk er rigtige. Martinus, han er jo klar i mailen om de her spørgsmål, og der mener simpelthen altså, lige så vel som energi, det er bare noget, der eksisterer, det er bare noget, der er der. Så siger han altså også, at bevidsthedsfænomen, det er også bare noget, der er der. Bevidsthed har altid været der, ikke? Og det er altså bevidstheden, der organiserer det. Og han skriver også helt klart, at det er muligt, at videnskaben engang vil tro, at de har lavet liv af kunstig vej. Men det, de har gjort, det er, at de har lavet de fysiske inkarnationsmuligheder for det. Altså, de har kunnet skabe de fysiske forhold for, at livet kan bruge det. Og så siger han, at i virkeligheden har han jo ikke skabt liv. Fordi altså, livet var der i forvejen. Og det er jo så det, der også er. Men det, der også er frygten i det her arbejde, det er jo, at det, som vi tror var livets opståen på et eller andet givet tidspunkt, det er bare noget, vi tror, for i virkeligheden, så opstår livet hele tiden. Ja, så det er en kontinuerlig proces. Men altså, så er det også, Martin siger, livet. Altså, så er det der, at livsoplevelses redskaber opstår hele tiden. Ikke? Ja. Fordi liv som sådan, livsfænomenet, det er jo det bevidsthedsfænomen, der aldrig er opstået. Men et livsoplevelses redskaber opstår hele tiden. Og det har nemlig heller aldrig været den første gang, at livsoplevelses redskaber opstod. Det har været der i al evighed. Men jeg vil godt lige måske også knytte en kommentar til selvorganiserende. Det lyder jo meget flot, at sige, det er selvorganiserende. Men det forklarer jo ingenting. Altså så siger man, at det der, det er skabt ved spontant skabelse, det er tilfældighed, der er skabt, men det forklarer ingenting. Og så siger man, at det er skabt af sig selv. Selvorganiseringen, jamen, hvad er det, der organiserer det? Det organiserer sig selv, jamen, så er det også tilfældigt. Men der argumenterer Martinus jo meget for, det ser ud som om, altså at det er selvorganiserende, det er det, på en måde, altså nu når Jesper Hoffmeier for eksempel, ham biokemikeren, ikke? Han taler meget om selvorganisering, men han har fundet den dybe tallerken, ikke? Men altså, så siger han altså selvorganisering. Hvad er så den, det er altså en materialistisk forklaring på det, at tingene organiserer sig selv, ikke? Men det har de da aldrig forklaret.
hvordan er for tilfældighedsteori og den anden hovedlov og sådan noget. Der er overhovedet intet, der tyder på, at der er noget i den materialistiske kemi og fysik, der gør, at ting organiserer sig selv. Og det har Martinus analyseret utrolig meget. Og han siger, at i den sidste ende, så er selvorganisering et resultat af tidligere bevidste organiseringsprocesser. Og hvis man har organiseret og organiseret og organiseret, så er der altså det der ord øvelseborgmester. Og så bliver det altså til talent, og så bliver det til en vane, og så foregår det automatisk. Og det er altså rigtigt, at det organiserer sig selv. Men en selvorganisering er en automatiseret handlemåde fra tidligere. Så i virkeligheden kan man, er det jo ikke en selvorganisering. Altså, det ikke er nogen, altså nogle gange så bruger man ordet selvorganisering som udtryk, for det er ikke nogen årsag til det. Altså jeg ser det omvendt. Jeg ser det netop som et udtryk for, at der virker nogle ting ud over den rene materie. Okay. Ja. Så det er faktisk fordi når Jesper Hoffmeier, han er jo materialist, ja. Han bruger selvorganisering som udtryk for, at det er en egenskab i den døde materie, som det gør. Ja, det var ikke det, der var min baggrund. Nej, okay, det var meget godt, vi får det med, ikke, ja. fordi det er jo så som Martinus' pointe, at man kan, altså det er en af de ting, der er basis for udvikling. Man træner og øver, og når man gør det til sidst, så går det helt automatisk til sidst. Og når det er gået automatisk, ikke, så er det jo faktisk, det er en frugt af bevidsthed. Ikke? Og det vil sige, at en selvorganisering, det er en frugt af gentagne bevidsthedsprocesser. Og det er så med, og så er det Martinus siger, at jamen, alle steder, hvor man kan skabe de rigtige fysiske betingelser, der vil det komme og inkarnere. Og så ser det jo meget imponerende ud, som om man har skabt livet. Man har bare skabt inkarnationsmuligheder for livet, eller man har skabt de fysiske omstændigheder for det. Fordi naturvidenskaben, jeg mener, de vil aldrig komme til at forklare, hvordan den døde materie er ved et ophav til bevidsthed. Jeg så også bare lige, det var en af mine kammerater, der købte et eller andet blad om bevidsthed. Det hedder The Hard Consciousness Problem. Det er virkelig hårde bevidsthedsproblem. Det var... Her har vi noget, der går ind i bevidstheden, og her har vi noget, der går ind i levebevidst, og noget, der går ud af det. Men hvorfor i alverden, det at der er noget, der går ind, og noget, der går ud, hvorfor i alverden producerer det bevidsthed? That's the hard problem. Altså, det er jo virkelig et hårdt problem. Ja, og det vil de aldrig løse, fordi det er ikke opstået på grund af en proces. Bevidstheden har altid været der. Og det er det, der er sådan lidt paradoksalt ved Martinus' løsninger, at der er noget, som bare har eksistens. Det er aldrig opstået, og det har altid været der. Der er nogen, der siger, at jeg er autoritær, men altså, det er en analyse. Martinus siger, hvorfor eksisterer energien? Men det gør den bare. Den findes bare. Hvorfor findes der liv? Jamen det gør der bare. Det er der bare. Det er evigt. Det har en evig eksistens. Hvorfor naturvidenskaben, de er ikke begyndt at arbejde med evige foretægelser endnu. Derfor vil de se alt som skabt af fænomener. Et hvert skabt fænomen har en begyndelse, og det har en årsag. Det har en begrundelse. Ikke? Og derfor vil de også have, livet må have en begyndelse, og det må have en begrundelse. Universet må have en begyndelse, og det må have en begrundelse, ikke? Og der kan de komme til at løse problemer. Der er det så stadigvæk, jeg vil, det er måske nedlandet, der at sige, deres teorier, det er hokus-pokus-teorier. Fordi det er netop det. Først havde vi noget døbt, og lige pludselig så har vi noget bevidsthed, ikke? Men hvad skete der? Kan vi lige få en detaljeret forklaring? Den kan de ikke give. Han, vores kære Mars-forsker, Jens Martin Knudsen, som døde i 2005, han sagde nemlig en gang, jeg tror det er ude i radioen, jeg har det fra, at vi kan endnu ikke forklare, hvordan døde molekyler er det til molekyler med bevidsthed, og måske vil det aldrig lykkes i videnskaben at forklare, hvad det var, der foregik, hvad det var, der gjorde, at døde molekyler havde fået bevidsthed. Ikke? Men det er jo, fordi de kører stadig med et strikt materialistisk, og det vil så faktisk sige, bare for sådan at holde tingene op virkelig som kontraster, de mener, at det er materien, som har produceret bevidstheden, ikke? Altså, på grund af, at der er sket visse ting i materien, på grund af meget specielle kombinationer af materie, så kan liv opstå, og derved kan bevidsthed opstå. Det vil altså sige, at materien er bevidsthedens ophav. Og det er altså 180 grader modsat af det, Martinus siger. Materie er materiale for bevidsthed. En bevidsthed skal jo have noget at opleve, ikke? Derfor må det være noget materie. Og bevidsthed skal give sig det kender, han derfor noget af. Og det synes jeg, det er jo så også noget, jeg bruger halvdelen af min bog på at forklare. Altså, det er jo fuldstændig at vende op og ned på tingene. At det er materien, som er ophav til bevidsthed, det påstår de ikke. Men de har ikke forklaret det. De kommer aldrig til det. Det er lige så umuligt at forklare, at bevidsthed er opstået eller dødt, som det er at forklare, at energi kan opstå ingenting. Men de er slet ikke enige i de her evighedsanalyser. Og det er netop det, der er meget karakteristisk for Martinus. Og derfor når han frem til nogle løsninger,
som er helt anderledes. Og det er også klart, at altså hele udviklingen, jamen for Søren der, hvis det er umuligt at lagre indhentet information, så har man da en logisk forklaring på udviklingen, ikke? Men netop fordi de er så materialistiske og tilskriver kroppen en bestemt levetid, og så den indsamler en information på speed, tænk også, hvilket trist livssyn. Altså, der må man faktisk sige, at al oplevelse, al erfaring, al træning og øvelse er spildt i forhold til evolutionen. Hvis man træner sin intelligens, og træner sin intelligens, og træner sin intelligens, det giver ikke bedre gener for intelligens. Man siger, en mutation er som oftest en fejlkopiering, når de her to dobbelt helixstrenge skal deles, og det skal laves en kopi, så opstår nogle gange nogle kopieringsfejl. Ikke? Det er en mutation. Og nogle gange er det en gunstig mutation. Det vil sige, at den her fejl gør, at nu får vi lige pludselig et gen, der sørger for, at jeg får en større hjerne, og derved får jeg mere intelligens. Ikke? Det kalder jeg hokus pokus teori. Men de andre, de kalder det altså videnskab. Det vil faktisk sige, at her siger man, at en fejlkopiering er årsag til en større intelligens. Det er da det rene hokus pokus. Men hvis man sidder her og strider og stræber og læser fysik og matematik og kemi, og man kan mærke, at man kan lave en kurve på, hvordan ens intelligens stiger, når man arbejder med det og træner og øver det, det er fuldstændig spildt i forhold til den darwinistiske teori. Al indlæring, altså man kan faktisk sige, at de siger jo, at tillærte egenskaber kan ikke nedarves. Og så bliver livet jo faktisk meget trist. Så må man faktisk sige, at enhver indlæring, enhver træning og øvelse og erfaring er spildt i forhold til evolution. Hvorimod det får jo et helt anderledes blik, når man kan se, livet indsamler information i alt livet, og ingen information er spildt, fordi at det kan læres på nogle måder. Og det er selvfølgelig det, naturvidenskaben siger. Det er umuligt at lære information uden for den fysiske krop. Det er jo deres påstand. Hvordan kan man vide, at man ikke kan lære information i elektrisk, magnetisk, i åndelig, sjældig materie? Og så ser udviklingsteorien jo fuldstændig anderledes ud. Men det er så også en måde altså at tale om reinkarnation på. Ikke? Men det er jo alt for religiøst at bruge det ord, så det undgår jeg jo i min bog. Men det fik ind i mig, ja. Ja, det hjælper jo kristendommen, som den nu er formuleret i den vestlige verden. Den hjælper jo det materialistiske. Ja. Naturvidenskab. Jo, og Martinus siger, at der har været en mening, at det skulle blive materialistisk. Og det er fordi, den her klode skal ende med at blive et fysisk paradis, hvor alle lever i fred og fordragelighed, og hvor alle lever i retfærdighed, hvor alt bliver fordelt. Og det kan man kun ved at have computere, der kan regne hele verdens husholdning nu. Det kan man kun ved altså at have internet og satellitter og så videre. Altså man kan jo faktisk sige, at vores jordklode vil jo ikke kunne blive den her. Altså, vi får jo flere og flere eksempler på, hvor fabelagtigt godt det virker, det her med internettet. Ikke? Det er helt utroligt. Og satellitter og så videre. Og det siger Martinus, denne teknik er en fysisk forudsætning for, at kan skabe et rigtigt verdensrige. Så derfor har det været godt. Og der garanterer Martinus med, at teknikkens vugge vil aldrig have stået i et åndeligt land. Vil aldrig have stået i et land, som troede på reinkarnation og sådan noget. Så derfor bliver det også de kristne lande, som bliver de største teknikere, de største materialister. Fordi at de havde ikke reinkarnationen med. Så det var godt nok. Selvom Martinus så mener, at Jesus han havde nok, og der er nogle steder, der tyder på det. Det er en helt anden diskussion. Men det var ganske udmærket, at det kom væk. For det har altså været en fordel for teknikken, og teknikken er en fordel for skabelsen af det internationale verdensrige. Ja, jeg tror, vi er lige ved at holde, men der er stadigvæk lidt spørgsmål. Og det var Anders, jeg tænkte. Jeg fik nemlig lige fornemmelse af, jeg tror, vi er ved at komme til vej til ende. Du nævnte, at reinkarnation var det egentlig kristne, men den blev fjernet i år 3 eller år 400 fra Bibelen. Ja. Jeg har for nylig lært, at det var ikke reinkarnation, der blev fjernet, men det var teorien om en præeksistens, der blev fjernet. Ja, men det er jo sådan set det samme. Ja, men altså, det var bare, at jeg blev belært om, at det var reinkarnation som sådan, men man havde op, kan man have haft en eksistens før fødslen. Og det bliver så enige om i det møde, at der findes ikke nogen præeksistens. Så nogle gange så skal man sådan se det meget, om man taler om præeksistens eller posteksistens. Det er der i hvert fald inden for kristendommen, ikke? Altså, fordi kristendommen har så altså udelukket en præeksistens, men den udelukker ikke en posteksistens. I stedet hvis man opfører sig pænt og artigt og sådan noget, så kan man jo... Eller et eller andet med, at så skal man jo vækkes op for de døde og vækkes op på dommens dag og så videre. Så det er også en... Så de arbejder jo mærkeligt nok med en post-eksistens, men ikke med en præ-eksistens. Og så er det jo på en måde ikke reinkarnation. Det er der virkelig også fokus på.
Jeg siger tak for i aften. Jeg var glad for at komme her.